I denne her screencast, der skal vi kigge på, hvordan kan vi beregne stofmængden, hvis vi har opløst et stof i for eksempel noget vand. Og vi kan jo starte med at kigge på, hvis jeg nu har noget natriumklorid, og jeg opløser det i noget vand, det kan jeg skrive sådan her, vand, så får jeg nogle natriumioner plus nogle kloridioner. Lad os nu forestille os, at vi opløser 10 gram natriumklorid i noget vand. Indtil videre er det lige meget, hvor meget vand. Vi har bare opløst 10 gram natriumklorid i vand. Så fandt vi ud af i den sidste video, at i 10 gram natriumklorid, der var der en stofmængde af natriumklorid på 0,17. Hvad var det, jeg fandt ud af? 1,1. Mol. Det vil altså sige, at i 10 gram natriumklorid, der er der 0,1711 mol natriumklorid. I en formelenhed af natriumklorid, der er der netop en natriumion og en kloridion. Det vil altså sige, at hvis jeg har en stofmængde på 0,1711 mol natriumklorid, så må det betyde, at jeg også har en stofmængde af natriumioner, som er lige med stofmængden af natriumklorid, som er lige med de 0,1711 mol. Og det samme gælder kloridionerne, altså stofmængden af kloridioner, må også være lig med stofmængden af natriumklorid. Og det er så også 0,1711 mol. Og igen skal I huske på, at stofmængde er noget, vi kan tælle. Så det svarer til frugter, eller det svarer til legoklodser, eller hvad vi ellers skal finde på af analogier. Så natriumklorid er lavet af en klods af natrium og en klods af klorid, der er sat sammen. Opløser den, jamen så har jeg jo præcis lige så mange klodser natrium, som jeg havde før, og lige så mange klodser klorid, som jeg havde før. I den næste video, der prøver vi at gøre det en lille smule mere kompliceret ved at vælge et salt, hvor der er flere af et af grundstofferne i forhold til de andre.